Det er Mortensen her. Spær alle grænser. Sæt havn og jernbanestationer under bevogtning. Luk lufthavnen. Lad mig tale med chefen personligt. Hvad er nu det for noget, Mortensen? Det er et kup, sør. $4 millioner i kontanter. Millioner? Ja, sådan cirka. Cirka 4 millioner i brugte, uregistrerede danske sadler lige til at gå til. Hvad siger I så? Hvad er der? Det siger jeg da, Egon. Vi har fundet os i meget fra din side. Du kan ikke sige andet, end at vi har været meget tålmodige. Jeg skal sikkert glemme, da du slæbte os til Jylland. Men så var det også, at jeg blev enig om, og kald også, at den slags for du er altså ikke med på mere. Og det kan ikke nytte noget, hvad du siger. For hvad ved du overhovedet om nogen ting? Du sidder jo i fængsel altid. Har du aldrig set mig nøgen, når jeg blinker ned og skyder fra mig gøjen? Har du aldrig set min nye hat, så skyldes det nok at. Det er aldrig rigtig gået, men nu er jeg gået hen og nået noget. For nu er jeg det, jeg ville være, for nu er jeg millionær. Alle forbrydere bliver fældet på deres forbrug, men det skal ikke ske for os. Vi lader som ingenting, vi gemmer pengene et sikkert sted, og så opfører vi os, som vi plejer. Vil det sige, at vi aldrig nogensinde... Hvad så med Børges konfirmation, om jeg må spørge? Var det måske ikke derfor, vi overhovedet? Til den tid vil det værste på styr have lagt sig, så kan vi godt begynde. Så småt. Det er ikke så mistænkeligt. Folk bruger alligevel altid for mange penge på konfirmationer, og så tager vi syd på. Chaufføren er bevæbnet. Den der har den desuden politieskorte. Jamen ikke. Det er jo umuligt. Netop. Umuligt. Ingen vil tro, det kan lade sig gøre. Netop derfor gør jeg det. Hvordan? Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Skidekup.